det kan du ikke det her. Mm. Oh, det kan jeg. Det kan jeg. Og så okay, okay, det her det, og det ved jeg det, det er ikke, fordi der er mange der sagde, det kan du ikke, det skal du ikke gøre. Ja. Men der var altså en min, og hvis man ser det her, så får jeg en dårlig samvittighed, tror jeg. Håber jeg lidt faktisk. Nej, min kusines mand, som jeg ikke kendte særlig godt, der havde stået i en eller anden lokalavis i Svendborg. Ja, men nu vil jeg altså starte min egen online-television. Og så har han sagt til mig, jeg giver det 3 måneder. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke lade sig gøre. Og det er okay, min kusines mand. Det er jo ikke en, jeg snakker særlig tit med. Men det var altså benzin på bålet. Ham og alle mulige andre. Min gamle chef. Og, så man kan sige, at en ting er drømme om at starte noget og starte noget på baggrund af interesse, men benzin på bålet, det er altså det der, når folk siger, det kan du ikke. Det har altid sådan været ekstra motivation for mig at sige, jamen det kan jeg da godt gøre. Hvorfor skulle jeg ikke kunne gøre det? Ja.